God aften. Velkommen. Så er jeg kommet i gang med den nye serie. Ikke så meget, fordi jeg lige kiggede på YouTube lidt. Klokken er 9:30. Det er den der The Irregulars. Kapitel 1. An Unkindness in London. Da Jesses mareridt bliver værre. Tager Bea, det er hende, der står her, imod Dr. Watson, det er ham her. Jobtilbud og efterforske 4 kidnappe babyer. Og modtage uventet hjælp fra alle højeste steder. Yes. Men den er altså lige startet. Den handler sådan lidt om 4 unge. 2 kvinder og 2 unge mænd. Teenage mænd. De bor i sådan noget kloakagtigt nede i London, 1700-1800-tallet. Det skulle være sådan en gyser der. Men det er altså lige startet. Der er kun lige lidt over under et kvarter, jeg har kigget. Jeg tænkte på, inden det bliver for sent, jeg lige vil tage 2 stykker franskbrød med rejeost. Det er resten her. Yes, men sådan er det på Netflix. Man ser en serie, og så går man videre til den næste. Jeg beklager, der er lidt mørkt, men jeg gider ikke at tænde for meget lys, for jeg ligger til Netflix. Jeg har set mere eller mindre gået i seng nu. Jeg vil kigge videre på den her. Nu vil jeg gå ud og smøre mig nogle rejemad. Yes.